Jeg hedder Claus, og kom fra Sportmasters Vild med Løb. Jeg er i dag ved at give den gas og teste den nye Nike Lunar Tempo 2. Her er kodeordet letvægt. Lunar Tempo-serien blev lavet for at have rigtig lette løbesko. Også til ham, der bare vil have en let løbesko og ikke nødvendigvis en konkurrencesko, men uden at gå på kompromis med støddæmpning. Det, der vejer mest i en løbesko, er typisk sålen. Lunar-sålen her er en fejleren, en letvægtsfejleren, og inde i den ligger der en kerne af Lunar-materiale. Det giver en ekstrem god og let støddæmpning, men stadigvæk en forholdsvis stabil sko. Sålen er bygget op i det, Nike kalder en waffle-system. De forstærker ganske få steder der, hvor der er mest slid på, men med de her udskæringer giver det en fleksibel sål, men man sparer også en lille smule vægt på den konto. Et af de steder, hvor Lunar Tempo 2 adskiller sig fra den første model, er overdelen. Overdelen er stadigvæk en fly mesh, men i en strikket version. Det giver en lidt mere fleksibel overdel, men stadigvæk med masser af ventilation. Man kan se, at den er meget åben her. Når man træder ned i skoen, er det ligesom at træde ned i en strømpe, fordi pløsen den er syet fast indeni. Flymessens tætte pasform understøttes af flywire-systemet. Når du trækker i snørebåndene, trækker du flywiren med hele vejen rundt om foden, så den sidder fuldstændig tæt til. Kombinationen af flymesh, flywire og sokken er med til at give en helt fantastisk pasform. Det gør, at når du har allermest fart på ude på vejene, så ligger du ikke og sejler rundt i skoen, men har et rigtig, rigtig tæt hold. Selvom der er brugt meget lette materialer i skoen, er der ikke gået på kompromis med komforten i skoen. Den er rigtig godt polstret ind omkring hælen, og selve pløsen er også polstret godt. Det gør, at når du strammer snørebåndene til, vil den stadigvæk føles rigtig behagelig herpå. Umiddelbart kan skoen godt ligne en helt almindelig løbesko, men når man først får den i hånden, kan man virkelig mærke, at der ikke er meget vægt at slæbe rundt på. Vægten gør så, at skoen egner sig rigtig godt til konkurrenceløberen, som vil løbe alt fra både 5 og 10 og helt op til maratonløb. Men rent faktisk også til den almindelige løber, som bare en gang imellem gerne vil ud og løbe i en let sko. Uden på nogen måde der at gå på kompromis med støddæmpningen. De fleste letvægtsko er som regel lidt tyndere og lidt hårdere, men ikke her. Hvis du vil se flere anmeldelser, så følg os på vores YouTube-kanal Sportmaster Vild med Løb. Du kan også følge os på Facebook Vild med Løb.